Krisen krasser i København. Arbejdsløsheden rammer ikke mindst de unge. Derfor er vi nødt til at tage et ledelsesmæssigt ansvar for at sikre, at så mange unge mennesker som overhovedet muligt får lov at gøre deres uddannelse færdig, også under krisen. For vi får brug for alle unge, der er uddannet på den anden side af krisen. Derfor tager vi nu et initiativ med en ungejobpakke her i København. Vi sikrer, at 500 unge mennesker får mulighed for at få færdiggjort deres erhvervsfaglige uddannelse, ved at vi opretter praktikpladser i kommunens forvaltninger. Vi sørger også for, at dem, der har fået en uddannelse, de unge med en akademisk baggrund eller med en anden uddannelse, får mulighed for at komme i job gennem løntilskudsjob, der giver dem mulighed for at komme ind og prøve deres kræfter på arbejdsmarkedet i den kommunale forvaltning. Vi skaber nu 1400 ekstraordinære løntilskudspladser. Vi skal også bruge det, at København er en meget stor arbejdsgiver, også når det drejer sig om indkøb hos private leverandører. Vi har et anlægsbudget i år og næste år på hele 5,6 milliarder kroner. Derigennem skal vi sikre, at vi får skabt så mange nye job. Vi vil også se, om vi kan stille det krav til vores leverandører, at de sørger for, at der bliver oprettet praktikpladser, når de udfører opgaver for kommunen. Det er det, vi kalder sociale klausuler. I løbet af de nærmeste måneder, der vil vi se på at finde en juridisk ramme for, hvordan vi kan stille de krav, så det også er i overensstemmelse med lovgivningen. Der skal tages et ledelsesmæssigt ansvar for, at så mange som muligt både bevarer deres job og får færdiggjort deres uddannelse, også under krisen. Det er det, vi kalder politisk lederskab i København.